savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spæ... Velkommen i bussen. Mit navn er Gerda. Jeg er din vært på denne bytur. Men lad os starte turen med noget mere musik med Natasja. Tro mig, i Danmark, der har vi det fint, så ufatteligt godt, at det er vores blik. Og gør noget fra der, hvor det er skidt. Verden er vores fremtid, men vi fatter det ikke. Vi har fortalt med at forbruge vores egen butik. Så giv mig Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Giv mig frisindet igen, der lurer under byens tag. Giv mig København igen, min favorit gamle ven. Giv mig Ungarn igen, vi vil jern, heroin fra Istegade, holder staden, hvad er staden? Hvis du strammer garnet, jo, så beder du om balladen. Hey! En helt unik energi, mens økonomi er ganske fri for empati. Har ingen bli, exhibier, skabsryger, der vælger at tige. Kom nu i gang, I har bestået, I skal sige. Rød vin og piller, hele fucking landet chiller. Ungdommen bliver vildere, flere og flere slipper kokain. Fra Kraftbrorn til Berlin, jo, et junkfri drøg. Markedet er en rimelig sjælden ting, men vi havde lidt meget, skal man høre. Gud bevare mit humør. Her på vores højre side ser vi nu Børsen, som blandt turister er mest kendt fra sit snoede tårnspir, Dragespiret, som det hedder. Og en grådig mand har aldrig været svær at forføre. Til grådighed går hånd i hånd med magt og større, vil have større, det er vil have mere. Staten er jo helt op og gør, tag lidt luft. Kom til fornuft og prøv at fatte, at Danmark har det fint, og USA kan ikke erstatte. Giv mig Ungarn igen, vi vil have Ungarn igen. Giv mig København igen, min farverige gamle ven. Giv mig frisindet igen, vi vil have frisindet igen. Giv mig Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Få det styr på Istegade, og lad staden være staden. Hvis du strammer garnet, jo, så kender du jo barnet. Savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spæ var. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey, giv mig min forfald og spred op og styr på Istegade. Kom nu for fanden. Nu kører bussen ikke videre, sådan må vi gå resten af vejen. Christiania blev besat af slumstormer i 1971 og har siden været styret som et slags kollektiv, men har intet officielt anerkendt selvstyre.